Hej, jeg hedder Lykke. Jeg er 24 år. Jeg er lærer herude ved Frode Laursen, hvor jeg lærer at logistik elev. Velkommen til min praktikplads. Her hos Frode Laursen i Vitten er vi omkring 450 ansatte, hvor vi er omkring 25 elever inden for lærer logistik, kontor og chauffør. Derudover er Frode Laursen også en stor vognmandsvirksomhed, hvor vi blandt andet har 1700 trailer og omkring 700 lastbiler. Derudover har vi så også lærerhotel, og vi har omkring i det hele 550.000 kvadratmeter lærer. Da jeg startede som lærling hos Frode Laursen, der blev jeg oplært selvfølgelig, så skulle jeg selvfølgelig læres op i de forskellige ting. Det her, det er et af de lærer, jeg har ansvar for. Og det her, det er det andet lærer, jeg har ansvar for. Og det her, det er det tredje lærer, jeg har ansvar for. Det er min opgave at sørge for, at der ikke mangler nogen dele til vores mekanikere. Men man kan også være ude for, at når man har så mange dele, så er der også noget af det, der lige pludselig løber tør. Så derfor så hjælpes vi alle sammen ad, og mekanikerne, de er også rigtig gode til at hjælpe. Og det gør de blandt andet ved at skrive det op på tavlen, hvor det er, de skriver, hvad det er for en del, de har taget. Og så er det så mit ansvar, at jeg skal sørge for at bestille den del hjem. Det var alt for mig og min praktikvirksomhed, men nu vil jeg køre videre. Vi ses!